Hvad så YouTube? I dag er vi klar med en omgang Build Battle Minecraft inde på Hypixel serveren. Kom længe ned i beskrivelsen. Ja, vi kører. Et æg. Et æg. Nå. Okay, så tænker jeg da... Skal vi lave et spejlæg eller sådan noget? Kunne det være meget sjovt. Eller blødkogt æg. Tror vi gør. Ej. Jo, et blødkogt æg. Jo, det skal vi skal også det i gang nu. Det var simpelthen den her server jeg havde, det her spil jeg havde lovet jer, at jeg ville starte jo på. Som sagt, jeg holder altid hvad jeg lover. Så det er jo bare fedt. Skal vi lige gøre sådan her ud en gang til. Så yes, men i dag der vil jeg snakke lidt om hvad der kommer til at ske på den her kanal og sådan noget. Så det vil jeg sådan set bare begynde på. Jeg har jo min fætter, der kommer ikke ned ad beskrivelsen til ham. Han hedder Emil Fik. Flink fyr, mega fed og pis. Mega flink fyr. Han har også startet sådan en her kanal. Skal lige se, hvad fanden det er, jeg laver. Og han er skidegod YouTuber. Han har også startet sådan en her. Og det er bare mega fedt, synes jeg. Og altså ikke Build Battle og sådan noget, men ja. Tre minutter tilbage, kan vi godt nå. Så ja. Så ja, det er meget fedt. Jeg ved ikke lige hvad jeg skal snakke om, det er fordi at når jeg laver de her, jeg er fuldstændig kold. Jeg ved ikke en skid om hvad fuck jeg skal snakke om. Nå, pis, nå. Så, nå, men super. Skal vi finde ægget? Hvilken farve skal ægget være? Det skal jo i princippet være hvidt jo. Skal der være det der gule indeni. Så. Okay, der er 1 minut og lidt endnu, så det er okay, det er okay. Ikke dårligt der, det må jeg så lige øve mig lidt på. Det bliver bare sådan æg, og så er der en hel masse gult her. Ja. Godt, det er sgu nok ikke. Jeg ved ikke sgu ikke rigtig hvordan jeg ellers skulle have lavet det. Kan måske lave sådan en lille... Nej, ikke sten, sådan en lille en her. Måske sådan en lille ski, som også går ned lige her.
Skal vi lige have en hvid bund? Nå, meget bedre kunne jeg sgu nok ikke have lavet det. Altså, se her, hvad skal det forestille? Et æg. Altså, poop. Nå, jeg nåede ikke engang. Hvad fanden? Hvad er det? Superpoop giver jeg det. Og det er igen det der. Og det er jo bare, det ved jeg alle sammen, jeg giver det Superpoop. Hvor de bare laver det. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det er Superpoop, det synes jeg. Ja, okay. People. Jeg ved ikke, hvad synes I. Ser ikke så godt ud. Men jeg kan gøre det bedre. Super fucking cool. Hvad står der? Er der ikke noget skilt? Jo, det gør der. Det er noget, jeg ikke læse. Den er god til gengæld. Ej, den er vanvittig god. Den er god. Den er eddermame god. Ej, det er godt fundet på også. En lille kylling med kår. Ej. Igen. Lorte. Fucking poop. Super poop, mener jeg. Nå, ja. Og igen. Super poop. Wow. Så sådan en navn hernede, men altså, jeg skal bruge det til. Igen Superpoop. Fordi de laver det der, jeg kan ikke huske hvad det hedder, men det er i hvert fald bare Superpoop. Yeah. Er det et drageæg eller sådan noget, hvor dragen er flået ud? Hvis der havde været et stikkende dragehoved op, så havde det været godt. Den vinder. Jeg kom på en 4. plads. Det var alligevel ikke helt dårligt, men den var altså også god, den der. 4. plads. GG. For lige karmapoint der. Ja, det var meget godt. Nå. Tak fordi I så med, peoples. Vi ses.